det at være gravid er jo også det samme som at være på vej til at blive forældre. forældre. det at blive forældre er på mange måder en proces, som foregår helt parallelt med det, at dit barn vokser ind i maven. Uh, på mange måder er man i gang med at blive forældre i hele livet, men netop under graviditeten, så sker der nogle store omvæltninger, som bringer en hel masse store, vigtige spørgsmål på banen for en. Hvordan bliver jeg som forælder? Hvordan er det med barnet? Man kan sige, at der er to processer. Den ene proces er, at man udvikler sig i tanker om, hvordan bliver jeg som forælder? Og den anden proces er, at man tilegner sig det, at nu der er et barn på vej. Der er jo det spændende, at i starten så mærker man bare nogle små bobler ind i maven. Efterhånden bliver det sådan nogle deciderede bevægelser, man kan mærke, som man også kan dele med sin partner. Og i hele det forløb begynder man jo at tænke mere og mere på det lille barn som et virkeligt menneske. I starten tænker man foster, så begynder man at tænke menneske, og vi ved jo, at et eller andet sted hen i, i igennem graviditeten, så begynder man at tænke på, at det er en dreng eller en pige. Man finder politikens bog om navne frem, og man giver det måske alle mulige små, sjove, finisende små navne, det lille foster derinde. Og alt det er et led i den proces, at man mere og mere gør det til et virkeligt menneske inde i sit hoved. Så når man får sit barn og føder det, så tænker man jo, at nu er det et lille levende menneske, som man har haft tanker om i lang tid. Det er den ene side af den proces, det er at være gravid og vente barn og blive forælder. Den anden proces, det er den proces, der består i, hvordan er det, jeg skal være forælder. Og der ved vi ud fra, fra alle mulige erfaringer på det psykologiske og, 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 og personlige plan jo, at den måde man bliver forælder på har en vigtig sammenhæng med den måde, som man selv har oplevet ens forældre har været. Ikke sådan, som så man kopierer dem, men sådan, så mange af de følelser, man har i forbindelse med sine forældre og sin egen barndom, de kommer op her under graviditeten. Nogle pinefulde oplevelser, nogle glædelige oplevelser. Oplevelser af at have fået omsorg, men også oplevelser af at måske at være blevet svigtet. Og der kan komme mange af den slags pinefulde tanker op, som man netop kan man sige, at det netop er vigtigt at bearbejde det her hen igennem graviditeten, fordi den bearbejdning er et led i det at udvikle sig til at blive forældre. For nogen opstår der så tvivl og tanker om, at man måske aldrig skulle have haft det barn. For nogen opstår der konflikter i forhold til forældrene. Og alt det er nogle ting, som er meget vigtige i forbindelse med det at udvikle sig til selvstændigt at blive mor for det barn og blive forældre sammen med sin partner for det barn, der er på vej.